At blive forældre er en fantastisk oplevelse, men også masser af hårdt arbejde. Derfor har vi skabt Føtex for de små. Vi har alt til småbørnsfamilien, og som medlem af Føtex for de små, sender vi dig hver uge mails med gode tilbud og råd fra vores sundhedsplejerske Helen. Alt sammen tilpasset dit barns alder. Vi giver en velkomstgave til alle nye medlemmer. Og hvis du er gravid eller nybagt forældre, får du også en eksklusiv startpakke med masser af det, du har brug for til din nyfødte. Vi ses i Føtex.